Hej og velkommen til ZBC her i Køge. Her har vi en masse uddannelser til dig, så lad mig vise dig skolen og de uddannelser, du kan tage her. Vi starter i køkkenet. Drømmer du om en hverdag, hvor mad og fødevarer er omdrejningspunktet, så er der altså også rigtig gode muligheder for dig her i Køge. Som gastronom, altså kok, får du en kreativ skoledag i køkkenet med friske råvarer, når du skal lave alt fra klassiske retter til moderne gourmetmad. Er du mere til at skabe de eventyrlige kager og lækre brød, så bager- og konditoruddannelsen lige noget for dig. Interesserer du dig for at lave sund og nærende mad, f.eks. til sportsfolk, patienter, børn eller unge, så kan uddannelsen til ernæringsassistent være lige dig. Her på ZBC i Køge, der får du en skoledag med højt til loftet i lyse lækre omgivelser. Vil du hellere arbejde med delikatesser, kundeservice og udskæringer, så overvej uddannelsen til gourmetslagter. Hvis du drømmer om at give gæsterne en særlig oplevelse, de husker, så er uddannelsen til tjener lige dig. Drømmer du om at gøre en forskel for andre hver dag, så har vi uddannelserne, der gør dig klar. Uddann dig til social- og sundhedsassistent og få en aktiv skoledag med mennesker i fokus. Du får viden om professionel omsorg, pleje og medicin, så du kan gøre en forskel på sygehus, plejehjem og i psykiatrien. Vil du skabe livskvalitet i hverdagen for mennesker, der har brug for professionel pleje? Du bliver en nøgleperson for andre. Start på uddannelsen til social- og sundhedshjælper. Bliv pædagogisk assistent, hvis du vil hjælpe børn, unge og voksne med at udvikle sig gennem leg og læring. Uanset hvad du drømmer om, så kan du altså starte din fremtid her på ZBC. Her finder du uddannelsen, der passer til dig. Ses vi!